Og så vil jeg lige fortælle lidt om vores klangmeditationsaftener. Der er også sådan, at når man kommer til klangmeditation hos os, så kommer man først op og prøver at stå i en af de store skåle. Og der kan man jo så mærke, hvor at vibrationerne går til i kroppen. Der hvor vibrationerne går til, der flyder energien frit. Der hvor at det stopper, der er lidt ligesom der er en energiblokering. Og når vi så har fået alle sammen prøvet det her mærke, hvor det går til, så går vi over til at få et par skåle på kroppen. Der kommer typisk 2 eller 3 skåle på kroppen, som så faktisk går i og åbner op for energien i kroppen. Og så sætter vi os hen og spiller og laver en lille guided meditation. Det var typisk en times tid med sådan en meditation, og vi holder nogle faste aftener, men det er også muligt for at booke os, hvor vi faktisk kommer ud, der hvor I hører til, og laver sådan en meditationsaften for jer. Og vi har forskellige skåle, og alle skålene er håndlavet.